prøve alligevel at nærme os noget i sådan en vis ydmyghed, men også en vis måske stædighed eller sådan, hvor vi prøver at finde frem til et eller andet. Så vi håber, at I vil bære over med os, eller også så man kan komme på den vej eller den vej i hvert fald. Så. Jeg er stadig meget optaget det her med, og hvor langt man kan få mikrofonen ned i det her rør her, før det begynder at sige noget. Thank you.
trækt in der Ruhe durch. Nun du, nun du. Thank you.